Vi er klar til at starte. Er I klar til finalerne, så er det solo, det drejer sig om. Er vi der? Bane 1 tager rigtig godt imod vores rekruttering i junior 2. 6 dansere til en fuld præsentationsdans. 766, 69, 70, 773, 774 og 775. Og I kommer ind til bravende bifald. Folk er stadigvæk på tuberne, kan vi høre. På bane 2, der skal vi have talent junior 2. Og vi deler de to puljer her i præsentationen. Det er 728 og 768. Og så fra nummer 834 til nummer 846. I må gerne gange på gulvet. Og når jeg så siger byt, så kommer resten ind på 847 og op efter. Vi skal have mange flere på gulvet her på bane 2. Og på bane 3, der skal vi se junior i rekruttering, og i indlægget 3 gruppe her i præsentationen. Vi skal starte med at se fra nummer 705 til og med nummer 705 og 718 til og med nummer 732. Når vi skifter, så er det 733 til og med 751, og så skal jeg nok fortælle det for den sidste gruppe bagefter. Så 705, 718 til og med 732 kommer I frem til præsentationen. Bane 4 begynder junior 1 danser. Præsentationsdans i to grupper. Først skal vi se 696 til og med nummer 710. Og når vi skifter, er det fra 711 og resten af danserne. Og vi bytter på bane 3 til anden pulje 733 til og med 751. Og vi skifter på bane 4. Og så bytter vi på bane 2. Vi bytter på bane 2. Præsentation 777, 1143 og 1147. Til et bravende bifald, hva'? Det var da dejligt at være i Brøndbyhallen til DM. Helt fantastisk. På bane 2, der deler vi talent junior 2 på 4 puljer. Og vi starter med første pulje, det er nummer 728, 768, 834, 835, 836 og 837. Er I søger dem ud på gulvet? Og på bane 3, der skal vi have den sidste pulje i præsentationsrunden, nummer 752 til og med 764, 818 og 1160. Kom I frem til den præsentation. Og bane 4, vi skal se første pulje, vi begynder i junior 1. 696, 697, 699, 700, 701 og 702. På bane 2, der mangler vi nummer 837, Emilie fra Ballerup. Det var godt. Ja.
Og bane 3 må gerne trække ud til siden. Så skal vi se intet mindre end 49 dansere her i Talent Junior 1. Tag godt imod den første præsentation fra nummer 736 til og med nummer 799. Når jeg så siger byt første gang, så kommer fra nummer 800 til nummer 820. Og når jeg så siger byt sidste gang og tredje gang, så bliver det fra nummer 821 til nummer 895 og nummer 1142. Skal vi se, om vi kan få det her til at fungere? Det kan vi. På bane 2, der vil jeg gerne se nummer 838, 839, 840, 843, 844 og 845. På bane 3, der skal vi nu se første pulje i linje 1 rekruttering nummer 705, 718, 20, 21, 22 og 24. Kom I frem på gulvet. And for the judges, my one, two, five. Bane 4, anden pulje, 703, 708, 709, 710, 711 og 712. 6 dansere på gulvet. Vi mangler 709, Anna Oxfeldt. Anna Oxfeldt på Riegård. Kan vi finde dig? Og vi holder flot position her på bane 1. Vi streger 709, men må vi så bede om at få nummer 713 på gulvet? Det er godt, tak for det. Bane 1. Første pulje her på bane 1, nummer 736, 778, 780, 82, 84 og 785. På bane 2 er vi kommet til nummer 846, 847, 848, 849, 850 og 852.
Og på bane 3 skal vi se nummer 725, 26, 27, 29, 30 og 31, 36. På bane 4, 714, 715, 716, 717, 719 og 1008. 6 dansere. Hvor mange af dem danser på bane 2? Og 846, 47, 48, 49, 50 848, Nanna fra Aars. 848. 1008 mangler vi her. 1008, Alberta. Nummer 736 på bane 1. Den hedder 1100. Se, så skal vi lige have rodet ud i det her. I var ret gode til at komme ind. Hvad, du står ikke i position mere. Nej, der er stadig 5 minutter, der kan gælde her. Vi skal se 736. Nå, så er der 2, 4, 6, 7. Ja, vi kører med jer 7. Værsgo. Judges on lane 1, did you judge 794? Yes, thank you. De er nemlig så gode til at komme på gulvet, så de kommer ind, når de ikke skal. Sådan det. 794, du er blevet bedømt, så du behøver ikke at komme ind i tredje bølge. 786, 787, 88, 89, 790 og 791 skulle gerne give 6 dansere. På bane 2, sidste pulje i talent linje 2. 853, 854, 856, 857, 858, 937 og 1172. Og på bane 3, der skal vi se 732, 33, 34, 35, 37 og 38. Kom I frem fra 16. På bane 4 skal vi i gang med konkurrence junior 1. Præsentationsdans, jeg deler jer i 3 grupper. Først skal vi se 811 til og med 881. Det lyder meget voldsomt, men det er ikke helt så voldsomt, når jeg springer op. Og når jeg råber skift til næste pulje, så er det 882 til og med 894. Og når jeg råber skift til tredje pulje, så er det 897 og resten af den til, jeg har råbet. Bane 4 skifter til anden bølge. Ja.
4 skifter til tredje pulje. Tredje pulje, 792, 793, 795, 96 og 797. Fem dansere. På bane 2 fortsætter vi med talent voksne. Vi er 14 deltagere, vi deler i to puljer her i præsentationen. Vi vil gerne se fra nummer 859 til nummer 865. Kom I bare ud på gulvet, og når jeg siger byt, så skal vi have fra 866 og resten af talent voksne. Og på bane 3, der skal vi se nummer 739, 40, 42, 43, 45 og 46. Kom lige frem, 66. På. Jeg bryder lige en undskyld, Susanne. 793. 793. Nicoline fra Nibe. Nej, Nicoline, der var der jo. Bane 4, første pulje i konkurrencen, nummer 1. 811, 816. 832, 872, 873 og 874. Og på bane 3, der mangler vi en danser, der ser de nummerne igen. 739, 740, 742, 743, 745 og 746. Og jeg siger nummerne på bane 4, vi mangler også en danser. 811, 816. 832, 872, 873 og 874. Sådan. Så bytter vi på bane 2. Vi bytter på bane 2. Vi kører to puljer for talent voksne, også her i første runde, så vi vil gerne se første pulje igen. 859, 860, 861, 862, 863, 864 og 865. Og på bane 3, der skal vi se 747, 751, 52, 54, 56 og 58. 6 danser. Og bane 4, 875, 876, 878 og 879, 880 og 881. Yeah.
Velkommen på dansegulvet til 803, 4, 6, 7 og 809. På bane 2 er det 866, 867, 868, 870, 871, 1124 og 1146. Og på bane 3 skal vi nu se sidste pulje i junior i rekruttering nummer 759, 60, 61, 63, 64, 818 og 1160. 7 danser. Og på bane 4 skal vi se 882, 83, 84, 886, 87 og 88. 6 danser. Så vidt jeg lige kan se, så mange om at danse på bane 2. Vi vil gerne have nummer 866, 867, 868, 870, 871, 1124 og 1146. Er det den sidste 1146? Therese? Det var godt. På bane 2 skal vi i gang med konkurrence junior 2. Og vi spidser lige en ny anden her i præsentationsrunden og kører jer i tre puljer, så der går en stød ind i hinanden. Vi starter med 841 og så fra 908 til og med 918. I må gerne komme på gulvet. Når stævnespeakeren siger byt første gang, så er det fra 919 til og med 930. Og når jeg siger byt anden gang, så er det fra 931 og resten. Det bliver hyggeligt. Og på bane 3, der skal vi nu i gang med junior 2 superkonkurrencepræsentation. Første pulje, vi skal have begyndt i præsentation, er nummer 925, 941, så hedder den 1009 til og med 1027. Når vi bytter, er det 1030 til og med nummer 1052. Når vi kører tredje pulje, så skal jeg nok organisere, når vi når til næste pulje. Og bane 4 fortsætter med 889, 890, 891, 92, 93 og 94. Så bytter vi første gang på bane 2. Og vi bytter på bane 3 til anden pulje 1030 til og med 1052.
Så bytter vi anden gang på bane 2. Tak skal I have. Stor ros til bane 2. 33 dansere, og alle kom på gulvet med to byt. Det var super godt. Tak skal I have. Og jeg selv ved, kan man vel altid være det, eller? Se, så begynder jeg at skrue lidt bissen på, ikke? Vi bliver nødt til at trække bag bordene. Vi plejer at finde en af... Kender I den der Finn Holger? Der har vi sådan en intern, der hedder Finn Hindle, og jeg kan simpelthen ikke finde ham. Han er begravet i voksne mennesker rundt omkring, og danser og så videre. Han er der, jeg ved det. Jeg kan næsten se ham. Er I flink og rar at trække en lille smule om bag ved bordene? Og kolleger, der kommer og siger, når jeg spurgte pænt, jeg ved ikke, hvor mange gange er I flinke at trække ud bag ved bordene? Sæt jer ned, hvis I ikke skal ind og danse, eller så trækker I pænt om bag ved bordene. Det er lige før udlændingen forstår, hvad jeg siger nu, tror jeg. Er I flinke at rare at trække ned bag ved bordene? Tak skal I have. På bane 3 er I flinke og rare træk om bag ved bordene. Mette B, var det dig? Er der et enkelt flag dernede, der lige kan markere, at de er der stadigvæk? Godt. Vi fortsætter. 817, 19, 20, 21 og 822. På bane 2. Vi har delt konkurrence i uge 2 ind i 6 puljer. Vi vil gerne starte med at se nummer 841, 908, 909, 910, 911 og 912. Og på bane 3, der har vi vores sidste pulje i præsentation for Junior 2 Superkonkurrence, nummer 1052, og alle de dansere, der ikke har været på gulvet endnu. Kom i frem. Og på bane 4 fortsætter vi med 897, 898, 899, 900, 901 og 903. Vi skal se 897, 898, 899, 900, 901 og 903. Jeg har ikke nogen 902, for at læse ud. Vi mangler 903, tror jeg, men det er en tastefejl. Men vi har 902. Vi skriver 902. Vi sletter nummer 903 og skriver nummer 902. Se, der skal ikke så mange små huser til, før så sker der ikke rigtig noget. Men jeg synes, I er gode til at holde positionen her på bane 1. Lidt ro skal jeg tage.
Og på bane 3 må I gerne trække ud til siden. Vi er tilbage her på bane 1, inden at konkurrence voksne skal på, så de kan jo passende begynde at varme lidt op. Så går det mod næst sidste pulje, som er 23, 25, 26, 27 og 828. Og det er næsten for voldsomt at komme ind til så højt et vildfald, er det ikke det? Ej, jeg er vågnet lidt endnu. Det var sørme godt. På bane 2 vil vi gerne se nummer 913, 914, 915. 917, 918 og 919. Og på bane 3, der skal vi nu se første pulje junior 2 superkonkurrence nummer 925, 941.000 og 9, 10, 11, 12 og 13 kom I frem på gulvet. Og bane 4, vi skal have de sidste dansere i konkurrence junior 1. 905, 906, 907, 1101, 1102, 1103 og 1107. Der skal være 7 dansere. 905, 906, 907, 1101, 1102, 1103 og 1107. Vi mangler nummer 1103, Katrine Lund Jacobsen. Du danser. Vi streger 1103. I streger lige 1103, og så kører vi den her på. Sidste pulje i vores talent junior 1. 829, 830, 31, 33, 895 og 1142. Så skulle vi gerne have set samtlige talent junior 1. På bane 2, tredje pulje konkurrence junior 2. 920, 921, 922, 923, 924 og 926. På bane 3, der skal vi nu se nummer 1014, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Kom I frem, 7 danser. På bane 4 skal vi i gang med superkonkurrence junior 1, og vi er rigtig mange dansere, så jeg deler jer i præsentationsdans. Første gruppe hedder 955 til og med 967.
Og når jeg råber skift, så ser vi nummer 968 og optæller med 981. Og resten venter til næste runde. Konkurrencevoksne kom på gulvet alle 10 deltagere fra nummer 943 til nummer 954. I får en kort præsentation, hvorefter vi sælger i to puljer. På bane 2 er vi kommet til nummer 927, 928, 929, 930 og 931. På bane 3 skal vi nu se 1022, 24, 25, 27, 30, 31 og 32. Kom lige frem. Og på bane 4 skal vi se 982 til og med 994. Og så skifter vi halvvejs til 995 og resten af danserne. Ja tak, bane 1. Ja, jeg vil gerne skifte her. Bane 4. Fem første danser vi her på bane 1 er 943, 44, 45, 48 og 949. På bane 2 vil vi gerne se 932, 934, 935, 936 og 938. Og på bane 3 skal vi se 1033, 34, 35, 36, 37, 38 og 39. 7 danser. Og på bane 4, 955, 956, 957, 958 og 959 og 960. 6 dansere.
955, 956, 957 og 58. Sådan, vi har her. Værsgo. Ja! Bifaldet vil næsten ikke lægge sig. Herligt. Tag godt imod anden pulje. 950, 51, 52, 53 og 954. På banen 2 skal vi have sidste pulje i konkurrence i junior 2. 939, 940, 942, 1068, 1173. Hvis der er flere junior 2 konkurrencedanser, så skal I få i den her pulje. Og på banen 3. Der er vi i gang med at søge efter en sikkerhedsnål, men samtidig dem, der kommer ind på gulvet, de kan hjælpe med at lede. Og vi skal se nummer 1041, 43, 44, 45, 46, 47, 50. Og I hjælper lige med at lede, hvis den ikke er fundet nu. Og bane 4, vi skal se 961, 963, 964, 965, 966 og 967. 6 Ja, tak til alle bane. Bane 1 må godt holde en lille kort pause her. Meget kort. Så fortsætter vi på bane 2 med superkonkurrence voksen. Vi deler lige to puljer i præsentationen. Pas godt på hinanden. Vi vil gerne se fra nummer 1073 til og med nummer 1086. Og når stævnespeakeren hen siger byt, så får vi resten af danserne på gulvet. På bane 3 skal vi nu se 1.000 og
52, 53, 55, 56, 57, 58 og 59. Kom i fra 7 meter. Og på bane 4, 968, 69, 70, 971, 72 og 73. 6 danser. Så bytter vi på bane 2. Så kom på gulvet alle 8. 790, 91, 94, 802, 803, 807, 812 og 1142. Når I nu er færdige med at danse, så står I lige så fint og gør jer lækre over for dommerne. Eller i hvert fald viser jeres nummer, til vi er sikre på, at alle dommerne har noget til det. 8 dansere skal I være i denne omdans, 2, 4, 6, 7. Vi prøver igen. 790, 91, 94, 802, 803, 807, 812 og 1142. Sådan. På bane 2, første pulje, superkonkurrence voksne. Vi deler jer 4 puljer. Vi vil gerne se nummer 1073, 1074, 75, 76 og 1079. Og på bane 3 har vi tabt en nål igen til nummer med, at man bliver kaldt ind på grund af sin hjælp, og man bliver med at finde den. Vi skal se nummer 1060, 62, 63, 64, 65 og 67. Så gå lige en tur og kigge i gang. Var den der? Hvor er det godt i nogle mærker? Bane 4, 974, 976, 979, 980, 981 og 982. We'll be right back.
ja tak. Og vi stiller os lige så pænt, som vi nu kan her på bane 1. Lige på gulvet, og lige ved at sikre på, at dommerne har fået nummerne hele vejen rundt. Og mens vi gør det, så tager vi op på bane 2. Vi vil gerne have anden pulje. 1080, 1081, 1082, 1085 og 1086. Og på bane 3 skal vi se sidste pulje i junior 2 superkonkurrence, som kommer frem 1069, 71, 1165, 1166. 6 danser. Og på bane 4, 983, 84, 85, 986, 87 og 88. Tak skal I have. Selv tak. Vi skal have tredje pulje på bane 2. Vi kunne godt tænke os at se 1087, 88, 89, 1090 og 91. Ja, og på bane 4, 989, 990, 991, 993, 994 og 995 skal danse. 6 dansere. Værsgo. Tak skal I have. Prøv lige at høre publikum lige helt op og høre. Eller noget. Som op. Sidste pulje på bane 2. 1092, 93, 95, 96 og 1125. Så skal samtlige superkonkurrence voksne have været på gulvet, eller så er det nu. Og på bane 4 skal vi se
96, 997, 999, 1000, 1001 og 1002. Og det er vores anden sidste pulje. Tak. Og så slutter vi med sidste pulje på bane 4. Der er 5 dansere. 1003, 1006, 1007. Og så har vi 1104 og 1103. Så vi skal have 5 dansere. 1003, 1006, 1007. Så går der lige et kort øjeblik, så er vi klar til semifinalen i rækkerne. Vi skal lige have beregnet det sidste række, så vi er sikre på, at der ikke er noget omkring.
Sådan der, så tror jeg, vi er der. Ikke dårligt. Så har I altså med at lade de der sten sidde på tøjet, for nu gider vi ikke fejre mere. Slut. Ja. Sådan er det. Selvfølgelig skal I have optimale forhold, og det mener vi, vi har nu. Er I klar til mellemrunder? Det var godt. Talent Junior 1 D-række. Velkommen på gulvet her. Bane 1. De første vi ser er 736, 778, 786, 793, 797 og 809. Følgende dansere holder sig klar. 810, 825, 826, 828 og 831. Talent Junior 1 D-række. På bane 2. Talent Junior 2 A-rækken. Der er 10 dansere, vi deler i to puljer. Vi kunne have rigtig godt tænkt os at se nummer 728, 834, 839, 843 og 844. Og jer anden pulje, der holder sig klar, det er 845, 47, 48, 50 og 937. Og på bane 3, der skal vi se Junior 1 rekruttering. B-rækken mellemrunde. Første pulje, vi skal have på gulvet, det er nummer 718, 720, 722, 725, 733, 734. I skal komme frem hernede nu. Anden pulje, som skal holde sig klar bagefter, det er 738, 42, 45, 63 og 1160. Og på bane 4. Begynder Junior 1, I er delt i mester og A-række. Vi skal have danset A-rækken igen. Første pulje er 696, 700, 702, 712. Fire dansere, I må gerne komme på gulvet. Dem, der holder sig klar til at danse anden gruppe, det er 713, 714, 715 og 1108. Velkommen på gulvet til pulje nummer 2, som bliver 810, 25, 26, 28 og 831. På bane 2, anden pulje, 845, 847, 848, 850 og 937. På bane 3, der skal vi se anden pulje i Junior 1 rekruttering nummer 738, 742, 45, 63 og 1160. Fem danser. Og på bane 4 skal vi se 713, 714, 715 og 1108. Yeah.
Og et bravende bifald havler nedover. Talent Junior 1 C-række. 8 dansere i 2 puljer. Velkommen på gulvet til nummer 790, 91, 804 og 807. 4 dansere holder sig klar. Det er 812, 13, 14 og nummer 1142. På bane 2 der har vi ikke mindre end 14 dansere i mesterrækken Talent Junior 2. Vi deler jer 2 puljer. Vi vil gerne se første pulje nummer 768, 835, 837, 848, 846 og 849. Og anden pulje, der holder sig klar, det er nummer 852, 53, 56, 57, 56, 57, 58 og 11. Og på bane 3, der skal vi se Julia i frekvens tjekke A-række mellem 8, 1. pulje på gulvet, skal vi have nummer 7, 5, 24, 26, 32, 35 og 43. Kom i frem 6 danser. Anden pulje, som skal holde sig klar, bagefter 7, 46, 47, 51, 60, 61 og 18. Og bane 4. Begynder Julia i mesterrække. Første pulje 697, 699, 701, 703, 708. Og de 5, der holder sig klar til at danse anden pulje, er nr. 710, 711, 716, 717 og 719. Til 14 og 1142. Og på bane 2 er det 852, 53 og 54, 856, 57 og 58 og 1172. På bane 3, der skal vi se anden pulje i Junior Rekrutering A-række 746, 47, 51, 60, 61 og 818, 66. Og bane 4, 710, 11, 16 og 717 og 719. We'll be right back.
Og ja tak. Talent junior 1, solo B-række. Ni dansere tager godt imod de første fem. 789, 794, 798, 799 og nummer 802. Fire dansere, de har pulje 2, det er 803, 806, 817 og 833. Her skulle så være fem dansere, og I er der rigtig godt. På bane 2 fortsætter vi med talent voksne, og vi vil gerne have A-rækken på gulvet først, og I er seks dansere. 864, 866, 868, 871, 1124 og 1146. For the adjudicators, this is still a semifinal. We would like three dancers in the final, please. Og på bane 3, der skal vi se junior rekrutter Mester Mellemrunde. I første pulje skal vi have på gulvet 721, 27, 29, 30, 31 og 37. Seks dansere. Anden pulje, som skal holde sig klar bagefter, er 740, 52, 54, 56, 58, 59 og 764 bagefter. Og bane 4, konkurrence junior 1 er delt i Mester A og B-række. B-rækken danser vi igennem først. Der er 12 dansere, og første pulje var 832, 872, 876, 887, 888 og 892. Og de seks dansere, der holder sig klar til anden pulje, det er 894, 899, 900, 902, 906, og 1102. Tak til alle fire baner. Pulje nummer 2 var 803, 6, 17 og 833. På bane 2, vi har 8 danser i talentvoksen mesterrækken. Vi deler i to puljer. Kunne det tænkes, at vi kunne få lov til at se 859, 860, 61 og 62. Og så i anden pulje, der vil vi gerne se nummer 863, 65, 67 og 70. Bane 3, der skal vi se en pulje i junior-rekrutteringen Mesterrække. Kom I frem. Nummer 740, 52, 54, 56, 58, 759, 764, 7 danser. Og bane 4, 894, 899, 900, 902, 906 og 1102.
Ej, ja tak. Talent Junior 1, A-række, 10 dansere. Velkommen til nummer 780, 82, 84, 85 og 788. 5 dansere, som bliver anden pulje af nummer 792, 815, 819, 823 og 829. På bane 2, anden pulje, talentvoksende mesterrækken, 863, 65, 67 og 870. På bane 3, der skal vi nu se mellemrunden i Julia 2 superkonkurrence D-række. Vi skal have 7 danser på gulvet. Vi skal se nummer 7, 941, 1013, 1036, 1038, 1041, 1056 og 1072. Kom I frem på 7-4. Bane 4, konkurrence junior i dag, række. Første pulje, 816, 873, 875, 880, 881 og 886. 6 dansere og dem, der holder sig klar til anden pulje. 889, 891, 901, 907 og 1101. Mangler vi en danser? Nej. Ja, 5 danser. På bane 2 fortsætter vi med konkurrence nummer 2, og vi starter med B-rækken. Der er 12 danser. Første pulje er nummer 912, 913, 915, 918, 919 og 923. I må gerne komme på gulvet. Anden pulje, der kommer efterfølgende, det er nu 927, 31, 32, 38, 40 og 1068. Og på bane 3, der skal vi have mellemrunden i Junior 2 Superkonkurrence C-række. De første 7 danser, vi skal have på gulvet, er 925, 1012, 14, 17, 19, 25 og 33. Anden pulje, som skal holde sig klar bagefter, det er 1035, 37, 44, 53, 60, 65 og 1165 og 1166. Og bane 4, nu skal se alle puljer. A-rækken, 889, 891, 901, 907 og 1101. Vi mangler en danser på bane 3, 925, 1012, 14, 17, 19, 25 og 33. Er det mig, der er til, at det skal være 7?
925, Josefine fra Roskilde. Du, hej, du der. Det er Katja fra Tostrup. Der kommer lige en afmelding der. Yes. Så kører vi. Værsgo. Please count to 25. Tusind tak skal I have. Selv tak. Det var så godt. Talent Junior 1 mesterrække. Velkommen til første pulje. 787, 95, 96, 800, 801 og 820. Og det sidste, som måske ikke regnet ud, det bliver anden pulje. Det er 821, 22, 27, 830 og 895. På bane 2 skal vi have anden pulje i B-rækken konkurrence junior 2. 927, 931, 932, 938, 940 og 1068. På bane 3 skal vi se anden pulje. 1035, 37, 44, 53 og 60 og 1165 og 1166 i junior 2 superkonkurrence C. Og på bane 4 er det næste række i konkurrence junior 1. Vi er i alt 13 dansere, de første 7 kommer på gulvet. 811, 874, 878, 879, 882, 883, 884. Og dem, der holder sig klar til næste pulje, er 890, 893, 897, 898, 905 og 1107.
anden og dermed sidste pulje på vores talent junior 1. Og det betyder konkurrence voksne. Gerne med varme lidt op, så er det jeres tur lige om lidt. 821, 27, 830 og 895. Vi har 8 dansere i A-rækken konkurrence junior 2. De første 4 må godt komme ud på gulvet. 910, 914, 920 og 922. De 4 dansere, der skal i anden pulje, det er 928, 30, 35 og 39. Og på bane 3, der skal vi se mellemrunde i junior 2 superkonkurrence B-række. De første 4 danser, vi skal have på gulvet, er 1011, 22, 55 og 58. Kom I frem. Anden pulje, som skal holde sig klar bagefter, er 1062, 63, 69 og 70. I holder jer klar bagefter. Og bane 4, 890, 893, 897, 898, 905 og 1107. Dansere er kommet i konkurrence voksen mellemrunde. De første 4 vi ser, 943, 44, 45 og 949. Kom i frisk på gulvet. Anden pulje, som holder sig klar, bliver 951, 52, 53 og 954. Direkte til finalen er gået en danser, nummer 950. På bane 2, anden pulje i A-rækken konkurrence junior 2, og det var nummer 928, 930, 935 og 939. Kom frisk. Og på bane 3, der skal vi nu se anden pulje i B-rækken junior 2, superkonkurrence 1062, 63, 69 og 70. Kom i frem, 4 danser. Bane 4, superkonkurrence, junior 1. Det er rækken, skal vi se først. Vi skal se nummer 989, 995, 1001, 957, 984, 991 og 968. I må gerne komme på gulvet, der skal være 7 dansere. Det er rækken. 989, 995, 1001, 957, 984, 991 og 968. Og vi skal have 7 danser. 989. Vi mangler 957. Og 984 og 991. Lærke Balle Andersen, Victoria Bæk Madsen,
og den anden. Så faldt vi af to. Vi mangler stadigvæk nummer 957, Lærke Balle Andersen. Det var godt, så er vi der. Anden pulje var 951, 952, 53 og 954. Og I står her, der er lige så fint igen. Det skal I altså en hånd for hele de her bane 1, både talent og så ved I bare på med det samme. Super flot. På bane 2, mesterrækken konkurrence i junior 2, der er 12 dansere. Første pulje 841, 909, 911, 917, 921 og 924. Anden pulje, der holder sig klar bagefter, det er 926, 29, 34, 36, 42 og 11, 73. Og på bane 3, der skal vi se første pulje i runde 2 superkonkurrence A-række. Vi skal se nummer 1009, 16, 20, 30, 32 og 34 i første pulje. Anden pulje, som skal holde sig klar bagefter, er 1043, 50, 52, 57, 59 og 67. Men vi starter med jeres seks først. Og på bane 4, superkonkurrence C-række. Der er 9 dansere, de første 5 kommer på gulvet. 958, 960, 964, 966 og 985. Dem, der holder sig klar til anden pulje, er 993, 999, 1002 og 1004.
Åh, ja tak. Se, så står der faktisk finaler på mine sædler her, så vi venter lidt. Værsgo, Morten. Tak for det. Anden pulje på bane 2, det er nummer 926, 929, 934, 936, 942 og 1173. Og på bane 3 skal vi se anden pulje 1043, 50, 52, 57, 59 og 1067. 6 dansere. Og på bane 4. 993, 999, 1002 og 1004 skal danse alle puljer. Eller undskyld, 1104. Kan vi finde 1104? Det kunne vi. Tak skal I have. På bane 2 fortsætter vi superkonkurrence voksen. Der er 9 dansere i A-rækken, og vi vil gerne se de første 5 på gulvet. Det er nummer 1074, 1075, 1079, 1080 og 1087. Anden pulje, der kommer herefter, det er 1088, 91, 92 og 96. Og på bane 3, der skal vi se mesterrækken i junior 2 superkonkurrence i første pulje. På gulvet skal vi se 1010, 18, 27, 65, 1021, 1031, 1039. 7 danser. Det var godt. Og på bane 4, superkonkurrence B-rækken. Julia 1. Vi skal se 963, 969, 972 og 979 i første pulje. Vi mangler nummer 1079 og 1080 her på bane 2. Og på bane 4, dem der holder sig klar til anden pulje, er 981, 994, 1006 og 1103. Du mangler stadigvæk 2 danser i A-rækken superkonkurrence, hvor der kom den ene. Så mangler vi 1080. Det er Melanie. Nå, det var søstrene Jacobsen. We'll be right back.
af hjertet. Tak. Anden pulje på bane 2, det var 1088, 1091, 1092 og 1096. Og på bane 3, der skal vi nu se nummer 1046, 1064, 1071, 1024, 1045 og 1047. Seks dansere. Og på bane 4, 181, 194, 1006 og 1103. Tak skal I have. På bane 2 skal vi have den sidste semifinale, og det er mesterrækken af superkonkurrence voksne. Der er 11 dansere. Første pulje, det er nummer 1073, 1076, 1081, 1082, 1085 og 1086. Og anden pulje, der holder sig klar, det er 1089, 90, 93, 95 og 1125. På bane 3, der har vi en omdans i junior 2 superkonkurrence A-række, som vi kan høre rigtig godt efter, for I skal komme på gulvet med det samme. Vi skal se nummer 1020, 1032, 1057 og 1067. Fire dansere kom i handel på bane 3 med det samme. For the judges is a reading. På bane 4 er det nu A-rækken i superkonkurrence junior 1, der er 10 dansere. 956, 961, 965, 967, 986. Det er første pulje. De fem dansere, der holder sig klar til anden pulje, det er 987, 988, 996, 1003 og 1007.
Mange tak skal I have. Det var godt. Super flot. Anden pulje på bane 2. Det var nummer 1089, 1090, 1093, 1095 og 1125. Og på bane 3, der venter vi på, at vi starter finalerne. Og på bane 4 skal vi se anden pulje i A-række. 987, 988, 996, 1003 og 1007. På bane 3 kan vi også rigtig gerne være med, for det har faktisk en omdans. Jeg lige har fået stukket hånden her. I junior 2 superkonkurrence mesterrække, og I må rigtig gerne komme på gulvet med det samme. Det er danserne med nummer 1010, 1027, 1046, 1047, 1071. Fem dansere kom frem med det samme. Tusind og ti, tusind og syvogtyve, tusind og seksogfyrre, tusind og syvogfyrre og tusind og enoghalvfjerds. Hvem er der? Tusind og syvogtyve, det er Cecilie fra Brøndby, Brøndby Øster. Ved I hvad? Træk lige lige herop til mig, Pia. Kom herop til mig, for hun er lige på toilettet. Så tager vi den næste pulje, fordi vi har ikke flere pulje her. Så kom, hun kommer nu. Værsgo. Take it away.